Evers, jeg er i midten. Jeg har ikke min seng, Nå ja. Nå ja, så putter jeg den. Jeg er her. Hihihi. Det skal være vent. Oh my goodness. Ikke nu, Axel. Den lækkede. Jeg kan ikke se det, der er så mange. Hej, Sander. Pas på, Adam. Jeg har ikke det for. Hvorfor er du Ja, vi har lidt brug for noget, som er på. Fuck. Jeg har ikke vist hvorfor. Det er okay med forholdet! Væk nu. Jeg kunne ikke bro. Okay, nej. Jeg går ned. Jeg tror en pøtter. Jochen, du er så godt klar, Jochen. Jochen, du er ikke klar. Men fuck er det, der bliver den her gjort på mig? Fuck, han er højere. Fuck, han er højere. Joachim! Oh shit, det er rigtigt. Okay, godt. Oh, okay. Sammy! Faktisk ikke dig. Take aim. Vil du få pøtchen, mand? Easy. Det her, det er Fortnite-aim, der kommer. Det er min Fortnite-aim, der kommer frem her. Chat. Og så Fortnite. Lav en sag. Fortnite. Jeg laver en Sammy, kom så. Jeg kom lige nu. Jeg vil gerne gøre en pøtcher. Den pøtcher. Og selvfølgelig restarter serveren. Server restarter. Fuck, hvorfor gør han det? Nej, hvorfor server? Fuck. Server restartet. Hvad? Ændret. Den er Connection. Hvad i alverden? Jeg kan ikke komme ind. Den siger... The next generation. Jeg hater det. Sådan, er I klar? Battle, vi battler. 9/11 er meget godt. We go, boys! GG easy!